Hej, jeg er Fix. Jeg hedder Morten Reinhardt. Jeg er leder af Greve Idræts- og Fritidssekretariat. Vi står her på et grønt areal over ved Greve Idræts- og Fritidscenter. Lige præcis det her areal, der har vi et ønske og behov om at lave det til en træningsbane. Og ved den træningsbane kunne vi godt tænke os, at der både var til kondition, men også styrketræning. Jeg vil nu vise jer arealet og se på et fint areal, vi har her. Og der kunne vi godt tænke os at få støtte fra Hjem og Fix. Så kommer vi op her. Det er her, hvor vi forestiller os, at banen skal starte, hvor man simpelthen løber op ad den kuperede bakke her. Som I kan se, er den stejl, så der er mulighed for god motion og sidde på panden. Vi fortsætter med at gå op her. Så viser vi, hvor banen så fortsætter. Ja, som I kan se, så kommer vi op her på toppen af bakken. Der er det meningen, at man fortsætter med at løbe. Hvis man faktisk løber over ved siden af de jordbunker, der så den bakke, som er bag her, at det ligesom er en bane hele vejen rundt. Og hvor der så skal være, kan man sige, stationer med forskellige, både kondition, men også styrketræning. Så det håber vi meget, at vi kan få støtte til via Hjem og Fix.